Der kom en ny nisse til gården, der straks gik igen, fordi han opdagede, at en bæver havde udhulet Halfdan Rasmussens knæ. Derefter kom der en anden nisse. Han hed Tim og var en gammel ven af Lili. Om lidt møder jeg en gammel ven. En gammel ven? Ja, nu kommer han. Hey! Hej Lili! Og hvad er du også her? Hej Tim. Ja, jeg har fået job her. Tænkte, vi skulle... Jeg hedder Jensen. Hej Jensen. Lili, jeg savner dig. Så pas. Nå, men du må være Lilis gamle ven, så. Ja. Skal vi lige vise dig rundt? Ja, det må jeg gerne. Ja. Opfinder nissen havde lavet en ny morser til Nuki, og opfinderen ville lære Nuki at stave. Ja, du kan godt forstå, hvad det er for en bogstav. Ja, så kan du skrive dem op. Så kan jeg skrive A. Det forstår du ikke. Vokal. Nej, okay. Så B. Ja! Ja! Nej, det er ikke Q. Ja, okay. Hvad hedder det? Og så kan du lære at skrive. Nu skal du bare øve dig. Så den her skal du bare lige stå og skrive lidt, ikke? Så. Hej! Om lidt vil Jens præsentere Nuki. Det er Nuki. Hej Nuki. Han kan kun morse, men kan ikke vokaler. Det var træls. Har du fået en ny morse-ting? Du har lært at stave. J. Som i J-A. Så, fordi vokalen, det har han glemt. Fordi han ikke kan den. Så J. Ja, siger han til os. Okay. Men du ja. Han mente ja. Så, det var godt, Nuki. Så lær at stave. Du skal bare træne med vokalerne. Om lidt finder vi ud af noget meget vigtigt. Hvad? Han har skrevet noget. B. O. B. Det må være hans B. Bis. A, B, C, D. Og så E mangler. F. F. Ja. Hvad? Jeg tror... Og her har han også skrevet alfabetet. Ja. J, A, G. Han har galt fat i det. Eller også har han skrevet noget, som vi skal forstå. J, A, jeg vaders. Nej, så skulle mangle R, hvis. Jeg Båd. Jeg er båd. Jeg ved noget. Hvad ved du? Hvad? Det er jo det, Nuki har skrevet, hvis du forstår. Hvad? Nå! Nuki ved noget. Noget hvad? Nuki! Kom så! Du må finde Nuki. Kom nu. Stop! Vi får længere ned, jeg får gå! I må fortsætte uden mig! Det kan jo ikke nå længere, Lili. Så må du gå lige sådan der. Jeg kan ikke komme længere. Fortsæt uden mig. Lili. Løb! Løb, Lili!